kan dyrke vores brændstof til energiproduktion ved at plante pil eller poppel. Samtidig med, at træerne gror, optager de CO2 fra luften. Træerne fældes og laves til træflis. Træflis kan bruges til energiproduktion på et kraftvarmeværk. Ved forbrændingen af træflisen udledes CO2, men ikke mere end den mængde, som de genplantede træer optager i deres vækst. Det gør energiproduktionen med træflis CO2-neutral. Samtidig sparer vi på de fossile brændstoffer. Ved at gendanne de brændstoffer, vi bruger til energiproduktion, bliver det nemmere at give kloden videre i god stand til den næste generation.